hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvis han Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Og så kom Brøndby ind i billedet, og så tænker jeg, det er det, der viser noget. Den første drøm, det er Brøndby Stadion, ikke? Men hvis jeg fortsætter, som jeg gør nu, så håber jeg og tror på, at jeg kan komme derind en dag. Altså, det er klart, når man kommer op med en overgang over, som er nok bedre end en til at starte med, så lærer man noget til træning hele tiden, og man er ligesom nødt til at tage sig mere sammen end på 15, hvor det måske til tider var en smule let. Philip Søndergaard, 16 år, midtstopper, Brøndby U19. Sådan der. Nå, er du klar, Philip? Yes. Så skal vi lære dig lidt bedre at kende i dag. Lad os starte så langt tilbage, som du egentlig kan huske og har lyst til at fortælle om. Hvor du voksede op henne, og hvad for en familie, brødre og søster, hvad? Ja, jeg voksede op i en by lidt ude for Roskilde, der hedder Jyllinge. Sammen med min storebror og mine to forældre. Og så har jeg altid boet i det samme hus der, men efter jeg var sådan 5 år, der blev mine forældre skilt, så min far har flyttet lidt rundt omkring. Og så siden jeg var også sådan 5 år, har jeg spillet fodbold i en lokal klub, Jyllinge FC, hvor jeg spillede i måske sådan 7 år til at blive 12, hvor jeg så skiftede ind til Roskilde KFM, hvor jeg spillede godt og vel 2 år, og så skiftede jeg så til Brøndby. Mm. Og prøv lige at forklare, der er FC Roskilde og Roskilde KFM, og det er ikke det samme? Eller? Nej, det er det ikke. Det er 2 forskellige klubber. Altså, FC Roskilde, det er nok den største klub, men KFM, det er lidt mere sådan sammenhold. Og så lige overgang der, det bliver en rigtig god overgang, hvor vi var bedre end FC Roskilde. Ja. Ja, så var det vennerne fra klassen? Eller var I, eller? Nej, det var det faktisk ikke, men der var noget, der hedder Topcenter en gang, hvor jeg spillede mange, sammen med mange af dem i forvejen, så kendte den godt lidt og sådan noget. Og hvad er Topcenter? Altså, hvad? Det var sådan, det var sådan alle de bedste for Roskilde og omegn, der samlede til noget træning hver fredag, og skulle bare træne sammen. Det var sådan set bare det. Ja, okay. Ja. Og de der 2 år i KFM, hvad var det for nogle år for dig? Du siger, I havde et ret godt hold. Ja, altså, vi lå i den anden bedste række på Sjælland, og vi vandt det meste. Og jeg synes, jeg lærte rigtig meget af den periode, og jeg fik en masse nye venner, og det var virkelig et par gode sæsoner for mig, så det var jeg meget glad for. Ja. Kommer du ud af en fodboldfamilie, eller altså hvornår sådan, ja, kom det der fodbold ind, og du skulle fylde så meget? Ja, hvad er det? Min far, han har altid spillet fodbold, men på meget lavt niveau, ikke? Og så min storebror også spillet, men det har aldrig været noget stort eller noget. Mm. Så det har altid ligesom været en del af mig, men ikke på det her niveau. Det er heller ikke sådan selv regnet med. Nej, hvornår begyndte det at blive noget, du tænkte, okay, det kunne godt være, jeg var god nok til at kunne gå hele vejen? Jeg tror, da jeg kommer til Roskilde, der går det op for mig. For Jyllinge, det var jeg sådan til at starte med, at jeg har ikke lyst til at komme videre for mine venner og sådan noget. Mm. Men så kom der så det her gode tilbud, og så tænkte jeg, det prøver jeg. Og så da jeg har været der et par sæsoner, og jeg tænkte, okay, jeg er god her, og jeg har måske en fremtid. Og så kom Brøndby ind i billedet, og så tænkte jeg, det kan blive til noget. Ja. Har du altid spillet midtstopper? Nej, det har jeg ikke. Jeg har engang spillet kant i Jyllinge. Mm. Ja, okay. Og så rykkede jeg lidt længere ned sådan fra år til år. Ikke? Så spillede lidt midtbane, og så stoppede jeg. Okay, men det er derfor, at du stadigvæk tager de der drømme med bolden en gang imellem. Ja, præcis. Ja. Og lige dribler en mand. Du har det stadig i dig. Det er meget sjovt. Ja. Men spiller du stopper der i KFM og ligesom begynder at udvikle dig så meget, at du begynder at finde dig selv, eller hvad? Jeg kan huske, i Jyllinge FC, der spillede jeg midtbane. Og så kom Roskilde, så, og de sagde så, at de ville bruge mig i midterforsvaret. Og så siden da i Roskilde, der spillede jeg så midterforsvar, og så til sidst der spillede jeg lidt midtbane igen, fordi at der var ikke lige så meget udfordring nede i forsvaret. Mm. Så du kom derop, og jeg kunne lære lidt mere og sådan noget. Det var meget fint. Ja.
Og så siger du, så kommer Brøndby ind i billedet, da du er omkring de der 13... Ja, jeg tror, det var sommer, da vi skulle til at blive U14. Ja. Ja. Var det kun Brøndby, der var inde i billedet, eller var der andre klubber også? Altså sådan kun virkelig noget, der blev seriøst, det var Brøndby. Mm. Men jeg har også hørt noget fra Nordsjælland. Men det var ikke noget, du nåede så langt med? Mm. Nej, okay. Hvad var det, Brøndby gjorde i den her proces, som gjorde, at du var sikker på, at det var det rigtige skridt? Altså, jeg følte, de viste en god interesse for mig, og de ville gerne have mig, følte jeg. Og da jeg kommer ud til prøvetræning, der følte jeg, at alle tog godt imod mig, og de ville gerne have mig ind på holdet, og de syntes ligesom, jeg havde noget at bidrage med, så jeg var ikke sådan en ligegyldig prøvespiller, der kom ind. Men jeg følte, at folk synes, jeg hører til her, og at de ville gerne bruge mig på holdet. Ja, og hvordan sådan med din, altså, hvad for en person er du? Er du sådan en, der kommer ind på et nyt hold og bare sådan, hvad så alle sammen? Eller er du lidt mere sådan en forsigtig type, der lige skal arbejde derinde på folk? Ja, jeg vil sige til at starte med, det kan godt være lidt forsigtig. Men så efter noget tid, så vil jeg sige, så bliver det lidt mere det modsatte, ikke? Ja. Men til at starte med er helt klart den lidt stille og rolig, der lige prøver at vende mig til tingene og sådan noget. Mm. Hvor anderledes var det så at komme til Brøndby? Altså nu havde jeg prøvet det et par år før det med Roskilde. Mm. Jeg vil sige, altså da jeg kom fra Jylland til Roskilde, det har jeg aldrig prøvet noget, hvor jeg skulle prøve noget nyt. Så det var lidt mærkeligt for mig, men Brøndby, det havde jeg så prøvet det en gang, så det var lidt mere vant til. Men selvfølgelig var det lidt mærkeligt i starten, men efter et par måneder, så følte jeg mig bare hjemme herude. Ja. Og hvor stor en omvæltning var det i forhold til faciliteter, træning, mængde og intensitet, ja. Alle de her ting? Altså, vi havde et rimelig godt niveau ude i Roskilde, men da jeg kommer hertil, kan jeg godt mærke, det er noget andet, og trænerne, de ved mere, og det er ikke bare sådan noget med, man lige skal tage første berøring med højre eller venstre, eller sådan noget, men de ved lidt mere om det, og faciliteterne, der er flere baner, og der er flere hold, altså, i Roskilde, der kendte førsteholdet og fjerdeholdet, vi træner lidt, nogle gange sammen, hvor førsteholdet i Brøndby, vi ved engang, hvem fjerdeholdet er, så det er meget anderledes. Ja. Du starter så på U14 herude? Eller hvad? Eller ja, jeg starter midt U14. Ja. Og kommer så op på U15. Men kan du lige tage os igennem både sådan U14 og U15? Hvordan oplevede du de der år? Ja, jeg kommer til U14 og spiller nogle træningskampe, tror jeg, på U14, hvor der gør det rimelig godt. Og jeg tænker, okay, jeg skal bare herind og blive en fast del af holdet. Og så i opstarten der om vinteren, der får jeg allerede en træningskamp op med U15. Hvor så der begynder at træne lidt mere med, og så i den allerførste ligakamp, der skal jeg så spille med U15, så jeg når faktisk at få debut på U15 inden U14, mm-hmm. Hvor jeg så er med i måske 4-5 kampe på det halvår der. Og så er det først i sådan 2-3 sidste kampe, hvor jeg spiller ned på min egen overgang U14. Og så kommer vi så op på U15, hvor det var jeg lidt glad for, at nu var jeg ligesom på min egen overgang, fordi jeg ikke helt følte, at jeg kunne få lov til at være sammen med mine egne venner der, ikke? Hvor der spiller jeg meget U15, og så en gang imellem var jeg til træningskamp og nogle turneringer i udlandet med U17. Ja. Og så der hvor, i hvert fald også for 3 point, vi er jo rigtig stifter bekendtskab med dig, der, så er du rykket op på U17-holdet. Ja. Hvor meget rykkede din udvikling så også der, da du kommer op på U17? Du spiller jo fast med det samme. Altså, det er klart, når man kommer op med en overgang over, som er nok bedre end en til at starte med, så lærer man noget til træning hele tiden, og man er ligesom nødt til at tage sig mere sammen end på U15, hvor det måske til tider var en smule let. Hvor på altså U17, der kunne du også godt være måske nogle gange lidt mere koncentreret og måske nervøs i en kamp, hvor du tænker, okay, nu skal du virkelig levere. Og det ligesom var der hver weekend, det tror jeg, det har virkelig gjort noget godt for mig. Ja. Og du spiller jo et rigtig godt efterår her. Kan du sætte lidt ord på det efterår? Ja, jeg starter godt ud, synes jeg, et par kampe, hvor jeg så har et par kampe, hvor det måske var sådan lidt mere normale præstationer. Og så synes jeg ligesom, jeg kommer godt igen. Og så har jeg ligesom en træningslejr eller en turnering med U19, hvor jeg virkelig føler, at jeg får vist mig godt frem. Og så efter den, jeg laver så en aftale med Christian Larsen om at rykke op på U19. Ja, du bliver rykket permanent op i U19-truppen som førsteårs U17-spiller. Ja. Altså, du har spillet det halvt år på U17-holdet, og så bliver du rykket op på U19. Hvad tænkte du, da du havde den snak med Larsen? Altså, lige da han siger det til at starte med, der tænkte jeg, altså, det ved jeg ikke rigtig, om jeg ved, fordi altså, det der med omklædning, og jeg havde lige kommet ind i U17-omklædning, og jeg ville stadig gerne lige være sammen med mine venner lidt og sådan noget der, men efter lidt tid, så tænkte jeg, det er helt fint, for jeg kan godt lide, jeg snakker fint med alle dem op på U19, og der er ikke nogen, jeg synes, der
jeg ikke kan lide eller noget, så det havde jeg da helt fint med. Og hvad med sådan niveauet, det der med at blive matchet på det niveau? Du har jo også lige den der kamp oppe i Farum inden jul, hvor du også starter inde. Så hvad tænker du i forhold til det med at blive matchet på et højere niveau? Ja, men jeg synes, det er virkelig fedt, det der med, at bundniveauet på U19, det er meget højere, og der er ikke nogen spillere, hvor man tænker, ham der, han er dårlig eller noget. Og man er virkelig nødt til hele tiden at være klar, ellers så går det galt, og det er det, jeg virkelig godt lide. Det er lidt mere professionelt, hvis man kan sige det sådan. Mm. Men hvor meget handler det også om, at du skal fortsætte med at være dig selv, selvom du spiller op, altså at spille på den måde, som du kan og gør? Ja. Altså selvfølgelig er der nogle ting på U19, som jeg ikke gør på samme måde som U17, men jeg tror stadig, det handler om at bare gøre det, jeg er god til. Måske bare på en lidt andre måde en gang imellem i forhold til U17, hvis jeg dribler et par mand, det er måske ikke helt så nemt gøre på U19, men bare gøre det, jeg er god til, tænker jeg. Ja, og når du sådan tager tilbage på din udvikling i alle de her år i fodbolden, er der nogen, der har betydet ekstra meget sådan for din... For din udvikling og for, at du har rykket dig så meget, som du har kommet hertil? Ja, klart. Jeg havde et par trænere i Roskilde, der klart har gjort noget. Især en, der hedder Peter. Han har hjulpet mig rigtig meget. Og så synes jeg også, at Stisen og Filler på U15 har været gode. Også Kasper Lorentzen har man også haft flere gange. Han har virkelig også været en stor del af min udvikling. Og så klart med Nord Kvinde her på U17. Og CS nu, ikke? Så alle der. Ja, det synes jeg faktisk de fleste. Selvfølgelig har det været lidt, men jeg føler er det også mange. Fordi det er forskellige trænere, som måske kan hjælpe med at skrue på forskellige ting? Ja, præcis. Altså, i Roskilde der var der selvfølgelig et lavere trænerniveau, men han har gjort noget for min selvtillid, og det er ligesom, gerne vil være som fodboldspiller. Hvor så, at Stisen og Filler, de ligesom har gjort noget ved min fodboldintelligens, og ligesom vide lidt mere om fodbold. Hvor så, Menno og Quinte, de har hjulpet mig med spillet på bolden, synes jeg. Og CS, han er bare en klog træner, som ligesom ved, hvad jeg skal gøre. Ja. Hvad er drømmen, Philip? Det er jo gået stærkt for dig, siden du kom her til Brøndby. Ja. Og der, hvor du er nu, så hvad er drømmen? Altså, den første drøm, det er Brøndby Stadion, ikke? Mm. Men ellers så landsholdet, altså A-landsholdet. Og så mit yndlingshold, det er United. Så at spille på Old Trafford, det vil være stort. Ja. Hvordan ser du mulighederne for at komme derind og spille? Jeg synes, de er gode. Selvfølgelig skal jeg fortsætte min udvikling, og jeg ved jo ikke, om der lige pludselig kommer en skade eller et eller andet. Men hvis jeg fortsætter, som jeg gør nu, så håber jeg og tror på, at jeg kan komme derind en dag. Ja. Hvad er det, der skal til, som du ser det? Altså, nu har du allerede taget nogle store skridt i masterklassen. Hvad er det, der skal til for at tage det der sidste skridt ind på Superliga? Jeg føler, at jeg skal være god til træningen hver gang og koncentrere mig og hele tiden prøve at ligesom forbedre mig i de små punkter og spørge trænerne til, hvad han kan hjælpe mig med, og hvad skal jeg gøre. Det tror jeg er det vigtigste, og hele tiden bare på at blive bedre. Ja. Men altså, du er årgang 2007. Du virker også bare som en fyr med hovedet meget godt skruet på. Altså, tror du ikke også, det er vigtigt? Jo, men det tror jeg også klart. Altså, ligesom også kende sin rolle, hvis man kan sige det sådan. At nu ved jeg, nu kommer op på U19, hvor jeg er den yngste mand, så jeg skal lige tage det med ro. Og den der med, at jeg altid lige ved, hvor meget jeg skal sige, og hvor meget jeg skal gøre, det tror jeg, det er vigtigt, at man bare tager det med ro. Ikke? Ja. Og hvis vi så tænker, at der sidder nogen og ser det her interview, så måske ikke har set dig spille, hverken for U17 eller U19. Hvis du skal beskrive dig selv som midtstopper, hvilken type spiller er du så? Hvad er din force? Ja, jeg vil sige, at jeg er meget duelstærk. Jeg vinder det meste. Mest nede ved, altså en ved en med fødderne, men også i hovedspillet, det er jeg også fint med. Ikke mit stærkeste side, det er et spillet på hovedet, men det er okay. Men især på fødderne, det er måske min spidskompetence sammen med duelspiller, hvor jeg føler, at jeg er god til at spille fremad i banen og tage et par mand og sådan noget der. Ja, ja, så godt sætte noget op også. Yes, ja. Det synes jeg. Score standarder gør du også? Ja, en gang imellem. Ja, en gang imellem. To mål i halv sæsonen der. Det er okay. Ja. Men den er sidst i går, ikke? Eller så er jeg forkert? Nej, jeg tror, du ser forkert faktisk. Var det ikke der lagde den ned til Vigo i første halvleg? Jeg tror, det er John faktisk. Nå, okay, det må jeg sgu lige få rettet i systemet. Ja. Skal ikke snyde nogen her. Ja. Hvad hedder det? Har du nogen sådan, som du har set op til? Altså, nu siger du, at du holder med United. Det kunne være, der var nogen derovre. Altså en Van Dijk. Jeg er ikke United, altså ikke Liverpool-fan vel, men han er bare en god fodboldspiller. Og så også lidt AC. Ham synes jeg godt, jeg kan spejle mig lidt i nogle gange. Sådan, han er også god på bolden og duelstærkere. Ham spejler jeg mig lidt i nogle gange. Betyder det også noget, at han også
har rendt rundt derover, hvor du render rundt klar, nu? Klart, helt sikkert. Også der, hvor han render rundt nu, ikke? Altså Barca, ikke? Og han har været på Brøndby Stadion, så 100. Ja. Og hvad med, når du ser Superliga-holdet i dag? Altså, det kan jo godt være, at du lige pludselig skal op og træne med Superligaen. Altså, hvem kigger du på der og tænker, oh, der kan jeg lære et eller andet? Ja, Schimpe, det, jeg synes, han er god. Han er god på bolden også. Altså, han er vildt duelstærk. Jeg synes også, nu har man Rasmus Lauritsen der. Jeg har ikke rigtig set ham spille før han, men jeg har hørt, at han skulle være god. Så jeg tænker, at hvis jeg en dag kommer derop, så er han helt sikkert en spiller, jeg skal spejle mig i. Ja. Hvor stort vil det være for dig personligt at få dit gennembrud herude? Det vil være kæmpestort. Altså, nu har jeg været her i et par år, og til den tid der er jeg sikker på, at det vil være det største, jeg vil have opnået indtil videre. Så det vil være virkelig stort for mig og min familie. Fedt. Er du Brøndby-fan egentlig? Eller sådan, har du altid været Brøndby-fan? Jeg har ikke altid været Brøndby-fan. Min familie er faktisk fra Aalborg, så det har lidt været OB og ikke rigtigt. Men efter jeg kommer til, det er helt klart blevet Brøndby-fan. Okay, og familien også? Yes. Ja.